I 2013 kommer verdens største kapsejlads for sejlførende skoleskibe igen til Aarhus. Som en lille forsmag på The Tall Ships Races 2013 besøgte det hollandske skoleskib Wilde Swan Aarhus Havn her i juni måned. Vi talte med Aarhus Marineforeningens formand Kai Erik Moss om skibet, og borgmester Jakob Bundsgaard glæder sig også til Tall Ships Races i 2013. Der har Aarhus den meget store fornøjelse at være starthavn for Tall Ship Race. En begivenhed, som sidst, da vi havde den for nogle år tilbage, trak mere end 500.000 aarhusianere, gæster ud fra en meget stor del også af, kan man sige, af den samlede mængde af bare de besætningsmedlemmer, der kommer på de her over 100 kæmpe store sejlskibe, de allerstørste sejlskibe, man kan præstere i hele verden. De kommer til Aarhus i 2013. Og derfor har vi et arrangement, hvor man kan få lidt en smagsprøve på noget af det, der er med den her skornart, vi har på besøg. Og samtidig begynder at få nogle billeder af, hvor stort et arrangement det her det rent faktisk bliver. Det her det er et helt specielt skib, for det er det største af sin art. Hvad er det for et skib? Det er en hollandsk skornart. Og skornarten hedder Wilde Swan. Det er i virkeligheden et meget spændende skib, fordi det er baseret på et gammelt skrov, hvor alt så er fjernet og bygget op igen. Så når vi nu står på dækket her, så ser det jo ud som om, at det er et splinter nyt skib. Og det er det for så vidt også. Men skrovet er gammelt. Det er en tomastet skonnert, og det er verdens største tomastet skonnert. Wilde Swan deltager så i 2013 i Tall Ships Races, og det vil sige, at den kommer til Aarhus igen. Tall Ships Races sidste gang, de var her i 2007, var en kæmpe succes. Og det vil sige, at baseret på mine egne oplevelser i 2007, der kan jeg sige, at de besætninger, der var med dengang, de var i den grad begejstret for det ophold, vi havde her i byen. Selvom at vejret dengang i virkeligheden var meget imod. Det var møgvejr for at sige det lige ud. Jeg havde fornøjelsen af, efter besøget her i Aarhus at sejle med på togtet fra Aarhus og så op til Kotka. Og der kan jeg sige, at det var en kæmpe oplevelse at være med til det. Jeg var med på dommerbåden. Wilde Swan, så vidt jeg husker, var den ikke med dengang. Men det var andre hollandske skibe og andre skibe fra andre nationer, der så det vis. Tall Ships Races er spændende på den måde, at det er kapsejladser, hvor deltagende skibe, de sejler med elever. Og der er der lidt forskel på, hvad det er for skibe naturligvis. De er delt ind i klasser, så man har en A-klasse, det er skibe med råsejl og store skibe. Deriblandt nogle af de store russiske, norske skibe, Sedov, Krusenstern, Mir og de der fra russerne, og de norske Christian Radik og Lemkuhl og hvad de nu hedder alle sammen. Vi deltager også med danske skibe. Normalt er skoleskibet Danmark ikke med, og jeg tror heller ikke, de kommer med næste gang. Jeg ved, at der bliver arbejdet på at få dem til at gøre det. Men Geostage er med. Geostage er verdens mindste fuldrigtige skib. Så Geostage er et spændende skib. Men der er forskel på et dansk skoleskib og så sådan et skib som det her. Ja, der er meget stor forskel. Hvad er forskellen? For jeg tror ikke, folk publikum, når de lige kigger, så siger de, jamen det ligner jo lidt sådan et dansk skoleskib. Ja, altså den væsentligste forskel, den er vel egentlig, at de danske skoleskibe, og det gælder så de to store, vi har, altså Danmark og Geostage, er ægte skoleskibe. Det vil sige, at det er skibe, som har en fast besætning, og så har de elever for resten af pladserne. Altså unge mennesker, som skal lære, hvordan det er at sejle, og i øvrigt er det også en dannelsesrejse, de kommer ud på. De andre skibe, og det gælder alle de andre, det er et mix af faste besætninger, elever og betalende gæster. Vi har ingen betalende gæster på vores skibe. Altså på skoleskibe. Så der er en stor forskel.
Det kommer til at foregå i Aarhus Havn, og der bliver en lang række kulturelle begivenheder knyttet op på det her arrangement, så der bliver virkelig noget for hele familien at komme efter. Man får mulighed for at kunne gå ombord på skibene, sponsorer kan lave frokost og alt muligt, og samtidig så sender vi faktisk også rigtig mange unge mennesker afsted på den første etape af sejladsen, hvor man kan få en forsmag på, hvad det vil sige at være sømand, med det kræver af disciplin og kræfter og ihærdighed og koncentration for at være med til at sejle de her meget store skibe. Så det bliver en enormt spændende begivenhed, som jeg håber rigtig mange aarhusianere vil benytte lejligheden til at komme ud og se.